Godmorgen. Godmorgen, mor og far. Jeg er bare så lykkelig. Mugge har altid elsket to ting. Godnat. Sin familie og årets vejfest. Far, vi skal begynde at planlægge årets vejfest. Det skal vi nemlig, Mugge. Så kan vi vist godt holde en fest i weekenden. Men en dag falder det hele fra hinanden. Hvad er der i vejen? Hun har forladt mig. Min far er gået helt ned med flaget. Min mor, hun er nyforelsket i et pragteksemplar af en mand. Ham der, han er et pragteksemplar af en mand. Alting går i stykker. Vejfesten er aflyst! Hej, Måns! Vi er med Suga! Mit fugle! Glæd dig til Wolf Morgenthalers nye spillefilm. Jeg skal nok få bragt mine forældre sammen igen. Åh, hold din kæft! Det er også spille! Det er CrossFit! Elsker du slet ikke far mere? Pierre er min nye mand. Hvem er du? Jeg er din nye mor. Du skal optræde med din sang til mor, og du skal kæmpe for at få din kvinde tilbage. Her kommer jeg! Og nede i den der kælder, der bor der nogle nynazister. Hej! Au! Det gjorde Nas. Mugge og vejfesten. Det er som om ingenting er, som det plejer for. Du kan da lege med femlingerne. De er psykopater. Nej, de er bare energiske. Vi leger efter. Vi er blade på træerne.